Så rigtig hjertelig velkommen alle sammen, og værsgo Ole. Ja, tak. Ja, jeg vil gerne tale om kontakten mellem den fysiske og den åndelige verden, set i lyset af Martinus' kosmologi. Og jeg må jo sige, at jeg er ikke klærvoyant, jeg er ikke medium, så jeg ved ikke rigtig, hvad det er, jeg skal tale om. I hvert fald ikke af egen erfaring, men man kan jo læse lidt til det. Martinus siger, at det er jo altid bedst, hvis foredragsholderne taler af egen erfaring, ikke sandt? Selvoplevet viden, det er jo alligevel det bedste. Men en gang imellem, så må man altså nøje sig med det, man kan læse sig til. Og der mener Martinus, hvis det er tilstrækkeligt godt begrundet, så kan man dog få en teoretisk viden om tingene. Men som sagt, nummer et, det er en selvoplevet viden. Men det skal ikke bare handle om mediumisme og clairvoyance, for i lyset af Martinus' kosmologi, så er faktisk en hver livsoplevelse en korrespondance med den åndelige verden. I sin allerbredeste forstand siger Martinus, at al livsoplevelse det er udtryk for en samtale med livet. Altså at, som Martinus ser det, så er hvert enkelt levende væsen omgivet af et levende univers. Og i dette univers er der jo mange celler. Der er solsystemer og kloder og mennesker osv. Så i virkeligheden så lever et hvert levende menneske inde i en uendelig stor organisme. Og al livsoplevelse, det er en vekselvirkning mellem energi, individet selv og dets omgivelser. Og den reaktion, der opstår, når ens egne energier møder omgivelsernes energi, den reaktion, det er livets oplevelse. Og det vil så sige, at alt det, vi oplever, det er altså faktisk ikke et one-man-show. Alt, hvad vi oplever, det er en vekselvirkning med universet. Ja, nogen bruger så bare universet eller en højere bevidsthed, men Martinus bruger også et religiøst udtryk for det. Han siger, det er også en vekselvirkning med Gud eller med guddommen. Men Martinus har en anden definition af Gud og guddommen, end man har i kirken. Inden for både islam og kristendom og jødedom, taler man om Gud og Guds værk. Og så kan man lige lave en skillelinje, ikke altså. Mennesket, de hører det Guds værk, men som Martinus ser det, så er alt inden for Gud, ikke? Altså Gud er alt, og alt er Gud, og alle levende væsener, de er celler i guddommen, ikke sandt? Så det vil sige, at når man vekselvirker med andre mennesker, så vekselvirker man i virkeligheden med Gud, og så vekselvirker man faktisk også med den åndelige verden. Og Martinus mener så altså, at et hvert levende væsen er genstand for livets direkte tale. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er en naturoplevelse, en oplevelse med dyr eller med mennesker eller så videre. Modparten har altså også en bevidsthed, den åndelige verden. Og det er faktisk en af de helt store, vil jeg sige, discipliner i Martinus' kosmologi. Det er jo faktisk at begynde at forstå denne livets direkte tale. Og ligesom man for eksempel inden for drømmetydningen, så siger man jo ligesom, jamen enhver ting, man drømmer om, det er en del af ens egen bevidsthed. Det, der er i min drøm, det er min egen, det er mit eget univers. Hvis der er en aggressiv gammel mand og en snil lille venlig tante osv., det er alt sammen dele af min egen bevidsthed. Selvom jeg kan sætte navn på de onkler og tanter og sådan noget, jeg har drømt om, så er det alligevel et billede af mig selv. Og sådan ser Martinus altså faktisk, hele universet er et spejlbillede af en selv, så det er jo en meget interessant vekselvirkning, man har med livet, at der er en mening bag enhver livsoplevelse. Det er altså en bevidsthed, som prøver at undervise en. Martinus siger, at denne livets direkte tale kan være udtryk for undervisning og opdragelse. Det er jo sådan, det er jo altså det der med, at man skal gøre nogle erfaringer, man skal forbedre sig lidt. Men livets direkte tale kan også være udtryk for kærlighed og for underholdning. Det behøver ikke at være så tungt hele tiden. Nogle gange er det bare dejligt, og nogle gange er det ren underholdning, som man morer sig over. Og Martinus mener jo i specielt i forbindelse med meditation eller bøn, eller i hvert fald en meditation, den form for meditation, som er bevidst. Altså som er en, hvad skal man sige, en bevidst tænkning. Altså, der findes jo forskellige former for meditation. Nogle kan man, hvad skal man sige, gentage et ord eller gøre en vis teknik. Men Martinus mener altså den form for meditation, som er, hvor der ligger en bevidst samtale eller en bevidst tænkning bag, det er altså også i allerhøjeste grad en udtryk for kontakt med den åndelige verden.
Og mange kan jo også føle, at de bliver bønhørt, deres bønner bliver hørt, og mange kan jo også have så inderligt gudsforhold, at de faktisk føler, at de kan tale med Gud. Andre kan måske også føle, at de har en åndelig vejleder eller en skytsengel, som de kan føle en meget intens samtale eller kontakt med. Så der er også visse former for bøn og meditation, hvor man har sådan en relativ bevidst kontakt i, at man taler med et levende væsen. Men Martinus taler jo altså om, at vi har en dagsbevidsthed på det fysiske plan. Planter, dyr og mennesker, så vi hører her til den fysiske verden. Og når vi falder i søvn, og når vi dør, så går vores dagsbevidsthed over på det åndelige plan. Og Martinus har givet 6 små eksempler på, hvordan vores dagsbevidsthed kan gå over på det åndelige plan. Og det sker blandt andet, når man dør. Så går dagsbevidstheden jo altså over på det åndelige plan. Og det sker også, når man falder i søvn. Og søvnen og døden er meget beslægtede, og man kommer faktisk ind i den samme åndelige verden, lige efter man er død og lige når man er faldet i søvn. Men der er selvfølgelig den store forskel, at når man sover, så vender man tilbage til den samme krop. Men når man dør, så må man altså vende tilbage i en ny krop, ifølge Martinus, så reinkarnerer man. Og det er sådan ligesom, når man i skolen er færdig med første klasse, så får man en dejlig sommerferie, og så går man videre i anden klasse, så lærer man lidt mere, og så får man en dejlig sommerferie, og så går man videre i tredje klasse, og for hver skoleår, så avancerer man, og sådan ser Martinus så altså også på det med udviklingen, at hver gang vi sover, men altså også, ja, vi lærer altså noget fra dag til dag, men specielt også, når vi så dør, så det er en herlig sommerferie. Og så kommer vi så tilbage i skolen igen, men altså på et højere klassetrin. Så det er altså erfaring og oplevelse, øvelse gør mester. Det er det, der ligger bag det, at vi udvikler os. Og så har han talt om, at der findes besvimelse. Vi kan her på det fysiske plan komme ud for så stærke smerte, vi kan være så syge, vi kan få sådanne ulykker og slag osv. Det gør simpelthen så ondt, vi kan ikke holde det ud. Og så er det faktisk en guddommelig velsignelse, at bevidstheden kan trække sig ud af sådan en læderet krop. Og det kan man også fremkalde kunstigt ved bedøvelse. Så både ved besvimelse og bedøvelse, så kan bevidstheden gå over på det åndelige plan. Der findes også lokal bedøvelse, men så er det så altså bare cellerne eller organerne inden for et lokalt område, så går deres dagsbevidsthed over på det åndelige plan. Og så nævner Martinus altså også mediumisme og hypnose. Og jeg ved ikke helt, hvordan det foregår nu om dagen. Det ser ud til, det er lidt anderledes. Men i gode gamle dage, så var det jo meget sådan med medier, som virkelig faldt i trance. En af de mest kendte, det er jo Edgar Cayce i USA. Og der er et stort Edgar Cayce-center i Virginia Beach. Og det er faktisk baseret på alt det, han har udtalt i trance. Han lader sig altså ind på en briks, og så faldt han i trance. Og så optog man på bånd det, han havde at fortælle. Og der kunne han så ligge en time, eller måske to, og tale. Og så har man så gemt alle disse bånd og skrevet dem af. Og det er altså et kæmpe materiale at arbejde med. Han kunne blandt andet stille mange sygdomsdiagnoser, når han var i den der trancetilstand. Men når han selv vågnede op fra trancen, så kunne han ikke huske, hvad han havde sagt til osv. Og det svarer jo så også til, at hans dagsbevidsthed har været flyttet over på det åndelige plan. Nu er der så mange nu om dagen, som kan gå på clairvoyanceskole og lære en eller anden teknik, hvor man i hvert fald ikke sådan falder i den der dybe, næsten bevidstløse trance, men altså ikke desto mindre, så mener Martinus altså, at de har et noget udviklet følelseslegeme eller åndeligt legeme, som gør altså, at de kan flytte deres bevidsthed over på det åndelige plan, og derved komme til at opleve på det åndelige plan, eller eventuelt komme til at se eller høre eller føle ting på det åndelige plan. De kan komme i kontakt med en skytsengel eller en åndelig vejleder, eller de kan få visse visioner, eller de kan få en meddelelse, og man kan også godt få en afdøde kontakt igennem medier og klærvoyanter, hvor nogle afdøde familiemedlemmer og venner altså kan præsentere sig på det åndelige plan, og mediet eller den klærvoyante kan beskrive dem og kan overføre en besked, og nogle gange kan det være så specifikt, så den, der sidder på det fysiske plan, siger, at det kan ikke være andet end rigtigt, da man kan få sådan en lille detalje med, at man har gemt et lille flag om bag ved klaveret, eller skrevet en eller anden, eller sagt noget, eller altså, man kan have så mange intime, specielle ting, som ingen umuligt kan vide, og det ved de så fra det åndelige plan, at det skal de bare lige fortælle, så ved man. Og det har jo også givet mange mennesker en stor trøst. Og så nævner Martinus det med hypnose. Der er der faktisk tale om, altså at et væsen fra det fysiske plan kan besætte
et andet væsen på det fysiske plan. I alle fald, når det drejer sig om de gammeldags klassiske transemedier, så er det jo altså tale om, at det er en ånd, som faktisk besætter den der på det fysiske plan. Og jeg har overvejet sådan nogle forestillinger. Altså nogle gange, så er mediet sådan indrettet, at det skifter stemme. Hvis det er en mand, så får det sådan en dyb, grov stemme måske, og det kan få en høj stemme. Og det kan faktisk også godt forekomme, at et medium kan tale et sprog, som det ikke selv kender, men det, altså under transen kan det tale det der sprog. Så der er i hvert fald mulighed for, at ånder i meget stor grad kan ligesom besætte eller overtage en fysisk krop, og altså derved komme igennem med meddelelse fra det åndelige til det fysiske plan. Hypnotisør kan sådan set også, så er det bare det, at det er et væsen på det fysiske plan, som kan gå ind og besætte den anden, så at sige. For ikke så lang tid siden, det er måske et års tid siden, så jeg, der var en genudsendelse på TV2 med sådan nogle hypnoseudsendelser. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set dem, men altså, der er sådan en hypnotisør, som hypnotiserer en person, og så bagefter, så bliver vedkommende udsat for en masse ting, som jo så altså er meget underholdende. Jeg så et, hvor han skulle spille poker, og så har hypnotisøren fortalt ham, at han skulle blive forelsket i hjertet dame. Og han opfører sig fuldstændig fjollet og fjantet, som om altså, at han var forelsket i en rigtig person, eller han skulle pusse forruden på en bil, og så har hypnotisøren bildt ham ind, at vinduet er gået i stykker. Og så står han jo som en almindelig dame der, og han siger, at bilruden, den er jo gået i stykker, den skal skiftes. Nej, siger konen, der har bilen, det er den der ikke, den fejler der ikke noget. Og det er selvfølgelig meget underholdende, og så i den der udsendelse, så skulle den, der var hypnotisøret, gætte, hvad han havde svaret i nogle af de situationer, hvor han ikke selv var ved sin fulde fem. Kan blandt andet ham der spillede på, og de fristede ham. Lige krupien, hun skulle på toilettet, og der var et par andre, der gik, og så videre. Til sidst sad han alene, og så kunne han jo ikke færdig med spillet, så ville han stå for fristelsen og kigge på korten eller ej, og så var det sådan underholdningsværdien. Hvad gjorde du i den situation? Gjorde du A, D, B, D, C, D? Så skulle den hypnotiseret selv gætte, hvad vedkommende havde sagt i de pågældende situationer. Det er selvfølgelig meget underholdende, ikke? Men altså, de var ikke helt sikre på, hvordan de havde reageret i den situation, og det viser jo også, at de var altså sådan set ikke ved deres fulde fem. De var faktisk under indflydelse af den, der hypnotiserede. Martinus har været inde på det her med søvnen og beskæftiget sig meget med det, og man kan spørge sig, hvorfor skal vi overhovedet sove? Hjertet skal slå alligevel, lungerne skal køre alligevel, hele maskineriet skal jo egentlig køre. Hvorfor? Hvad hjælper det så at sove? Men Martinus peger meget specielt på, at det er nervesystemet, som skal aflastes. Nervesystemet skal have lov at blive repareret. Og hvis vi skal reparere motorvejen her eller jernbanen, så bliver man nogle gange nødt til at stoppe trafikken, mens man reparerer det. Hver gang vi oplever noget, så løber der en impuls igennem nervesystemet til hjernen. Det er ligegyldigt, hvilken af de fem sanser det er. Så er der en eller anden receptor, og så løber den. Og hver eneste gang vi bevæger os, så går der omvendt en besked fra hjernen igennem nervesystemet til en eller anden muskel om, at nu skal den bevæge sig. Så det vil sige, dagen lang, så er der simpelthen en trafik af den anden verden igennem vores nervesystem. Og så siger Martinus, det skal altså repareres. Og det kan så blive repareret ved, at trafikken bliver stoppet. Og trafikken bliver altså stoppet ved, at vi falder i søvn, og så bliver dagsbevidstheden flyttet over på det åndelige plan. Og det er altså også meget vigtigt at sove godt. Jeg har kendt et par stykker, som har været ude i store problemer, og så har de fået søvnproblemer. Og typisk kan historien være, at jeg kan ikke sove mere end 1,5 til 2 timer om natten, fordi jeg kan ikke sove, og de kan ikke falde i søvn, de har måske nogle problemer osv. Og hvis det går 3, 4, 5, halvt år, en måned eller længere tid, så får de faktisk til sidst et nervesammenbrud, eller de brænder sammen. Altså det er i den grad kritisk ikke at sove nok. Og vi har fra naturens hånd af et naturligt søvntalent, og det gælder det altså om ikke at sabotere. Det er faktisk rigtig sundt at lægge sig til at sove, når man er træt. Og det er alle tiders, hvis man kan vente med at stå op til, man er vågen af sig selv og helt fuldt udhvilet. I faktisk så er et vækkeur et attentat på den naturlige soveevne. Men nu er vi levet i sådan et samfund, hvor man nogle gange skal på arbejde, og man skal møde til nogle tider osv. Men det ville være meget gunstigt, hvis man kunne gå så tidligt i seng, at man ikke skulle behøve vækkeur. Der er nogen, der siger, jamen jeg er stået op klokken 6 i 30 år, og det kan jeg gøre uden vækkeur. Men derfor behøver man ikke at være ude i sove, for man kan have indarbejdet så stærk en vane, at man simpelthen vågner, uanset hvad, også uanset om man er udhvilet. Men det kan også godt være, hvis man overdriver med at drikke for meget kaffe, før man skal sove. Og der kan være forskellige omstændigheder, både af fysisk art
og psykisk art, men altså det er virkelig en ting, der er værd at dyrke. Hvis man vender sig til at gå lidt for sent i seng, og altid stå lidt for tidligt op, så bliver det faktisk en daglig overbelastning af nervesystemet. Og på sigt kan det altså give tilfælde med hovedpine. Altså netop når nervesystemet ikke bliver repareret ordentligt, og hjernen består af nerver, så kan man få hovedpine. Jeg har i hvert fald selv haft en overgang, hvor jeg synes, jeg arbejdede rigtig meget, og så drak jeg kaffe, og så sov jeg for lidt, og bang, så fik jeg hovedpine. Altså det har sådan fået lidt respekt for det der, altså at man skal ikke arbejde for meget og drikke kaffe og sove for lidt. I hvert fald, det giver hovedpine hos mig. Men Martinus, han tænker også i flerlivsperspektiv. Og der er nogle mennesker, som bliver født med udbredt tendens til migræne. Altså lige fra barneårene og så videre. Altså, og migræne, det er altså en knaldende hovedpine. Og hvis man har det på den måde, så er det altså noget, hvor årsagen ligger i tidligere liv, så skyldes det simpelthen, at man har mishandlet sit nervesystem i tidligere liv, ikke sandt? Så det er altså virkelig værd at tage vare og behandle sit nervesystem godt og gå i seng, når man er træt. Jeg har for eksempel også nogle gange en dårlig vane med at sidde ved computeren. Jeg skal lige se den hjemmeside der. Jeg skal lige have det her brev skrevet færdigt. Jeg skal lige have det gjort færdigt. Og så kommer man lidt senere i seng, man havde planlagt, ikke sandt? Og det er faktisk ligesom at piske en træt hest. Altså, vi har jo også nogle celler, nogle mikroindivider, som trænger til hvile. Så der er jubel i mikroverdenen, når man lægger sig til at sove, når man er træt. Men det der er det interessante ved det, det er så altså, at når man så falder i søvn, så går man over på det åndelige plan. Dengang Martinus levede, så var han også oppe i Martinus Center Klint om sommeren, og det var jo tit, de sad og snakkede om aftenen, og man havde lejlighed til at stille spørgsmål til Martinus, og klokken blev så, hvad ved jeg, 11:30, 11:30, 12:30, og så blev man altså nødt til at bryde op. Åh, Martinus, hvor er der en skam, det var så interessant, og det var så dejligt. Så slog han det altid hen med at sige, ja, men vi kan da fortsætte samtalen, når vi falder i søvn. Så han mente rent bogstaveligt, at hvis man har siddet og snakket hyggeligt om aftenen, der er inget til hinder for, at man faktisk fortsætter samtalen på det åndelige plan. Man kan bare ikke huske det, og det har jo altså sine grunde. Nu er vi i den fysiske verden, og vi skal, altså på et eller andet tidspunkt i udviklingen i hvert fald, blive materialister og ateister og tro på, at vi er et med den fysiske krop. Så det er sådan delvis vandtætte skodder imellem den åndelige og den fysiske verden. Men en gang imellem er der nogle små sprækker og huller, så man lige kan få et lille glimt af den åndelige verden. Men det er ligesom, men det kan da forekomme, synes jeg, at folk fortæller, og jeg har også selv oplevet, at man drømmer om, at man har været sammen med sin afdøde far, eller afdøde mor, eller en god ven, der er død. Og man synes virkelig, at man har været sammen med dem. Om morgenen, når man vågner, kan man huske drømmen, og man har en stærk fornemmelse af, at man har været sammen. Og det er ikke bare indbildning, mener Martinus. Det er altså meget reelt. Men fordi vi har så dårlig hukommelse og så lidt hukommelsesenergi, så har vi egentlig ikke rigtig de åndelige muskler, der skal til for at flytte alt det, vi har oplevet i den åndelige verden, over på det fysiske plan. Det er ligesom, der mangler nogle muskler for at flytte det over. Men et eller andet sted er det altså registreret og oplevet. Og Martinus taler også om, længere hen i udviklingen kommer vi ind på nogle åndelige tilværelsesplaner, hvor vi får lov til at huske alt, hvad vi har oplevet. Hver gang vi gør en oplevelse, så bliver der taget en kopi. Hvis man er ude at rejse, og så tager man jo billeder og fotografi, og så kan man bagefter blade i billedalbummet, og så kan man så ligesom genkalde sig, hvad der skete. Hver gang man tager et billede, jamen altså, så har man ligesom bevaret en oplevelse. Men altså, vi har altså et hukommelseslegeme, siger Martinus, og der bliver taget en kopi af alt det, vi oplever. Men vi har ligesom ikke kræfter til at have det ud af arkivet. Det ligger ligesom, også nogle gange, når man flytter, ligger lidt hen i papkassen, man har ikke rigtig fået det pakket ud, men det kommer altså et tidspunkt, hvor man... Og det kan måske også være en stor trøst for mange, som har en ægtefælle, der er død, hvis de har børn, der er døde, og man kan også være ked af, sine forældre er døde, eller gode venner er døde. Der betoner Martinus meget stærkt, ja, men man kan være sammen med de afdøde under søvnen. Så det synes jeg også er en stor trøst, at det er ikke så uigenkaldeligt osv., at man kan faktisk godt være sammen. Og også kan man sige, selvom man ikke kan huske det, kan man godt have været sammen med dem. Og med hensyn til drømme, så skelner Martinus imellem, så at sige, almindelige drømme, som er en blanding
af den fysiske og den åndelige verden. Man taler også inden for drømmetiden om dagsrester, altså hvad er det, man drømmer? Jamen det bliver nogle omstændigheder her fra det almindelige liv, som bliver taget med ind i drømmen. Det er altså sådan nogle dagsrester fra den fysiske verden. Så de drømme er ifølge Martinus en krydsning eller en blanding af den fysiske og den åndelige verden. Det er ligesom en slags bastard. Og så findes der noget, han kalder for klardrømme. Og en klardrøm, det er altså det, at det er en drøm, som er sket i ren åndelig materie. Man har haft en ren åndelig oplevelse på det åndelige plan, uden nogle fysiske dagsrester, og man har været i stand til at huske det, når man vågner om morgenen. Og nogle gange kan det jo altså have været af profetisk karakter. Man drømmer, at der skal bygges et nyt hus, eller der skal brændes et hus, eller en skal dø, eller en skal have succes, eller man kan... Det er en klassiker. Der er en mor i USA, som drømmer, at hendes søn i Vietnam er i livsfare, ikke? Og på det senere tidspunkt, så viser det sig faktisk, at han var i livsfare på det tidspunkt, da hun drømte, ikke sandt? Så det er også en slags klar drøm, altså at man kan have rene, klare drømme. Men Martinus skriver meget om det i Livets bog, bind 2. Eller det, han skriver om det, i hvert fald i Livets bog, bind 2. Hvor meget det er, det skal jeg ikke skulle sådan, ikke måske så meget. Men han skriver, at der kan gøres en videnskab ud af drømmetydningen. Han gik jo i skole op i Sindal mellem Hjørring og Frederikshavn. Han blev født i 1890, så han er gået i skole lige omkring det der århundredeskifte. Og der lærte man ikke så forfærdeligt meget ude på landet. Man lærte at skrive og regne, og man fik noget bibelshistorie. Martinus var meget glad for alt det der, han fik fra det gamle testamente. Og det var sådan set hans yndlingsfag. Og der står jo også om, at... Jeg tror, var det ikke Josef? Det var en af de der brødre, som blev kastet i fængsel ved farao. Men han havde jo sådan nogle specielle evner. Fordi på en eller anden måde, jeg ved ikke, om det var kokken eller bageren eller en eller anden, der havde haft en drøm. Og så kunne han så tolke den drøm. Og så rygtedes det jo, at der var en der kunne tolke drømmene. Og til sidst så blev farao jo også interesseret i at få sine drømme tolket. Og der var jo den her berømte drøm med de 7 fede køer og de 7 magre køer, ikke sandt? Og det tolkede han jo derhen, at de ville få en god høst i 7 år, og så ville de få en dårlig høst de næste 7 år. Så derfor skulle de lægge korn på lag og så videre. Martinus har bare sådan generelt sagt, i det gamle Egypten var astrologi en stor videnskab. Og det var altså også drømmetydningen. Men altså selv i vore dage kan man også godt gøre drømmetydning til en videnskab. Men det er ikke nødvendigt, at hver eneste menneske skal være perfekt i at være drømmetyder, for at nå frem til at blive et fuldstændig humant og kærligt menneske. Og det er der, Martinus skriver, men for forskeren er alt af interesse. Og derfor, hvis det er et fænomen med drømme, jamen, så vil der være nogle forskere, som vil være meget interesseret i at tolke det. Og det har du sikkert fortalt om, eller kommer til det i ugens løb. Vita er rigtig dygtig til at tolke drømme. Altså tolke de symboler, der ligger i det. Og det har jo også lidt med tegneterapi at gøre, at altså det, vi drømmer, det er et udtryk for vores bevidsthed. Men også det, vi tegner og sætter på papiret, er udtryk for vores bevidsthed. Så derfor kan man faktisk altså få en vældig information om ens egen bevidsthed og bevidsthedsstruktur, hvad der rører sig ved at undersøge, hvad har jeg drømt? Eller hvis man går ind i noget tegneterapi, hvad har jeg tegnet? Men sådan i det allerbredeste, så siger Martinus, jamen man kan få meget at vide om sin egen bevidsthed ved at kigge derude. Hvad er det, jeg oplever derude? For det er også et spejlbillede af min egen bevidsthed. Men det er også interessant, hvad skal man sige, ens finger og fingeraftryk. Jamen det er der også nogen, altså der er eksperter i at kunne tolke ens bevidsthed, ikke? Der er nogen, de er eksperter i iris-diagnostik og sådan, så det er næsten ligegyldigt. Hvad for en del man dukker ned i hos et menneske, så bærer det jo vidnesbyrd om den bevidsthed, som er ejer af den del. Så, og der er det, som Martinus skriver, at for forskerne er alt interesse. Nogle gange, når jeg har været oppe i Martinus Center, så er jeg blevet taget i at sidde og læse i et Anders And-blad eller læse i et ekstra blad. Så kommer folk forbi og siger, kan sådan en høj foredragsholder læse sådan noget? Ja, svarer jeg, for forskerne er alt af interesse. Så kan man også sige, hvis man går ind og ser en dårlig film, jamen hvor dårlig en film kan man lave? Jamen det må der undersøges, det må vi da forske i. Så den der lille vending fra Livets bog, bind 2, er sådan blevet en slags standardvending for mig.
Jeg fik også et referat for nylig, jeg har en god ven, som så snakkede med en, som ikke var åndelig interesseret. Ja, han kendte jo mig, han skulle ind og besøge mig og sådan noget. Og så skulle han sige, at det der Martinus, det er sådan en åndsvidenskab, og ham der Ole, han siger altid, for forskerne er alt af interesse. Nå, sagde ham den anden, ja, det lyder rigtigt, det lyder interessant, det kunne han godt gå ind for, at for forskerne er alt af interesse. Og derfor er altså også ifølge Martinus, altså drømmetydning, det er altså virkelig interessant for forskeren og specialisten. Men det er altså ikke uomgængeligt, at alle skal forske i det, for at nå frem til at få kosmisk bevidsthed og blive fuldkommen. Martinus selv havde det vel sådan, at, eller han mente sådan, at hvis man sover i et samlet stræk, uden at kunne huske, hvad man har drømt, og haft en fornemmelse af, at man har været langt borte, når man vågner om morgenen, så har man haft en rigtig god søvn. Jeg ved, Martinus hørte en gang om en mand, som vågnede op midt om natten, og så tog han sin blok og skrev og skrev og skrev, og så faldt han i søvn, og så vågnede han op igen og skrev og skrev og skrev, og så faldt han i søvn og vågnede op, og det gjorde han jo så måske et par år. Og så fortæller historien, at så blev han tosset til sidst af at blande den fysiske og den åndelige verden sammen, så sagde Martinus, det må man jo så passe på med. Men Martinus efterlod sig jo en del manuskripter og symboler osv., og blandt hans efterlandskaber er der faktisk to drømme, hvor Martinus havde sådan en klar og en tydelig drøm, og så skrev han den altså ned, for han sagde, jamen altså, hvis man har en stærk drøm, så er det fordi, det har en mening, det har jo en betydning, og derfor havde han så skrevet de der drømme ned, fordi at selvfølgelig, det sker jo ikke noget, som er tilfældigt, og det sker jo ikke noget, som ikke har nogen mening eller betydning, og har man så netop en meget stærk og drøm osv., jamen så kan man da roligt tage vare på den og skrive det ned. Så på den måde kan man altså godt have lidt kontakt med de afdøde. Som sagt, jeg har ikke selv sådan nogle oplevelser, men jeg har været i Paris i flere omgange, men 5, 6, 7, 8 måneder i Paris. Og så var der så et sted, hvor jeg holdt foredrag. De var venner af Allan Kardec, og han er vel sådan grundlæggeren af spiritualismen. Altså de ville bevise, det er ikke sådan en ren parapsykologi, men de ville altså bevise menneskets overlevelse efter døden ved hjælp af medier. Og ham, Allan Kardec, han var meget videnskabeligt indstillet, og han havde jo så en kreds af medier omkring sig. Og så samlede han alle beretninger, han kunne få fra den åndelige verden, og systematiserede dem og satte dem i system og analyserede dem osv. Og han er jo så meget kendt i Frankrig, og specielt i Brasilien, hvor der er mange spiritister. Der fik jeg lov til at holde foredrag om Martinus kosmologi, og det væltede jo ind med folk til mine foredrag. Men efterhånden fandt jeg ud af, at de kom ikke for at høre på mine foredrag, men fordi at der var clairvoyance efter spørgetimen, så kom der rigtig mange. Der var foredrag, kort spørgetime, og så var der clairvoyance fra platformen. Og så i løbet af sådan en forestilling kunne de jo nå at tage sådan en 10-15 mennesker. Ikke? I har sikkert også set det i Åndernes Magt med Frank Munke i Danielskirken osv. Der har været flere. Der har været faktisk en overgang, hvor der flere serier. Det var også nogle, de var sådan på en clairvoyance-skole, og så skulle de ind i et lokale forsamlingshus og vise deres evner fra platformen i løbet af det der kursusforløb, de havde været igennem. Og der har jeg så fået fransk kurser. Jeg synes, det var så dyrt at gå på Alliance Française og gå på sprogkurser der. Så fandt jeg ud af, at det var alle tider, så går derhen selv som tilhører. Så hørte jeg et foredrag, så hørte jeg en spørgetime, og så jeg den der clairvoyance. Så jeg vil tro, 50, måske 100 af den slags forestillinger har jeg overværet. Så jeg har næsten også sådan systematiseret lidt. Og de to, der er vel 4 hovedemner, der kommer op, men altså 2 store emner, som kommer op, det er altså afdøde kontakt, og det er ens helbred. Men så er det smelt også altid samlivs- eller familieforhold, og så har det noget med arbejde og bolig at gøre. Det er sådan virkelig de meget store ting, ikke sandt? Men jeg synes næsten, jeg fik sådan en lille indblik i det der med afdøde kontakten. Og nu er det svar meget godt til det, Martinus siger. Og det var jo så, at nogle gange kunne man høre, at de afdøde takkede dem, der var tilbage på det fysiske plan, fordi at de havde bedt for dem, fordi det var sendt positive og kærlige og venlige tanker, og det satte de afdøde meget pris på. Og jeg har set en anmeldelse af en bog, som hedder Det er aldrig for sent at få en lykkelig barndom. Og det er en svensk-finsk person, som har skrevet den bog. Men
Det, der slog mig, det er jo det, at det er aldrig for sent at få en lykkelig barndom. Man kan have fået en tilsyneladende meget dårlig barndom, men det er altså ens karma og ens skæbne, og det er det, der har givet en de bedste udviklingsmuligheder. Og det er det, der har gjort, at jeg er kommet så langt, som jeg er nu. Men hvad man kan gøre, også ved hjælp af de kosmiske analyser, altså åndsvidenskaben, det er, at man kan forstå, at jeg fik den bedst tænkelige opdragelse, og mine forældre gjorde det så godt, som de kunne. Ud fra deres forudsætninger, så kunne de ikke gøre det bedre. Og så, hvis man kan være glad og taknemmelig for alt det gode, man oplevede, og glad og taknemmelig også for alt det ubehagelige, man oplevede, fordi de gjorde det så godt, som de kunne, og det var godt for mig selv, så kan man faktisk takke de afdøde. Og det der noget, jeg selv dyrker lidt en gang imellem, uden at være, hvad hedder det, medial, simpelthen bare, så kan jeg tænke på min mor, så kan jeg tænke på min far, og så kan jeg sige tak til dem. Og ifølge Martinus, så får man kontakt med dem. Det er simpelthen nok, at man tænker på en afdød, og så kan man bare føre en samtale. Man kan sådan set føre en imaginær samtale, ikke? Og de oplever det, de mærker. Det bliver i hvert fald meget overbevist om, ved at gå til de der seancer, at de sætter pris på det, og de er glade for det. Og det vil så sige, at selvom folk er døde, så kan man få alting repareret, osv. Så det er jo meget positiv ting, at man kan. Og jeg har også sådan nogle gange en stærk fornemmelse af, at hvis jeg kommer til at tænke på min far eller min mor eller en kammerat, der er død, så jeg får den meget stærk fornemmelse. Nu tror jeg, at de er hos mig. Altså, at de ligesom er. Og faktisk så er det også nogle gange, jeg har haft lidt problemer med den og den. Og nogle gange så bliver jeg ved med at tænke på den person. Og der har jeg også igen fået en meget stærk følelse af, jeg tror vedkommende tænker på mig nu, ikke sandt? Fordi hvorfor får jeg ellers den idé der, ikke? Så af den vej mener jeg også sagtens, at man kan have en masse kontakt med den åndelige verden, ikke sandt? Bare ved at være sådan, om jeg så må sige, lidt observant og tænke lidt over, hvorfor fik jeg den idé, og hvad skete der der? Men altså, det kan i hvert fald i den grad anbefales at være taknemmelig og tænke positivt på dem, der er gået over. Og specielt, hvis man har nogle i familien og nogle venner, som er meget materialistiske og meget ateistiske, og som tror, at det er slut, og der er ingenting bagefter. Også hvis de er meget vrede og sure og utilfredse. Så siger Martinus, de kan få det lidt ubehageligt, lige når de dør. Fordi så forsvinder den ydre verden. Der er nemlig en vis fordel, selvom der er mange dumme mennesker og primitive mennesker i den her verden, så er der altså den fordel, at blomsterne er smukke, og solen kan skinne, og fuglene kan synge. Altså et menneske kan være dybt deprimeret, men det er alligevel solskin og fuglesang og blomster derude. Men når man dør, falder den fysiske verden bort, fordi der bliver slukket for de fem fysiske sanser. Fordi når vi ikke kan høre, se, smage, føle, lugte, så er der lukket for den fysiske verden. Så når vi dør, så falder den fysiske verden væk. Nå, hvad er der så tilbage? Jamen, så er det jo kun tankerne. Så er det jo bevidstheden. Så er man jo i en bevidsthedsverden. Hvis man så er sur og vred og gnaven og arg og deprimeret osv., jamen, så er man simpelthen i en grå verden, hvor der ikke er solskin, hvor der ikke er fuglesang. Og så siger Martinus, jamen, i den åndelige verden, der stemmer alting ifølge lov med tiltrækning og frastødning. Der er bølgelængder. Man kommer lige præcis sammen med andre mennesker på det åndelige plan, som er på den samme bølgelængde. Og hvis man har sådan nogle mennesker af den type i sin bekendtskabskreds eller i familie, så kan man bede for dem, når de dør. Og man kan bede for, at de må forstå, at de er døde. Og man kan bede om og prøve på at forklare dem, at de skal bede til deres skytsengel om at få hjælp. Og man kan bede om, at de må slippe. Hvis man har haft mange problemer på det fysiske plan, før man dør, så fortsætter tankerne. Har man i 10-20 år bekymret sig om en ting, så kører det jo videre på det åndelige plan. Fordi døden, det er livets største overraskelse. Det første, man oplever, når man er død, det er, at man lever. Og altså, at tankerne kører videre. Og der er mange vanefunktioner. Det er også ligefrem mennesker, som selvom de er døde og kommer ud af en krop med smerter, så er de faktisk vanemæssige smerter på det åndelige plan, fordi de er vant til, de er slet ikke klar over, hvor godt det har det. De lever i den der vanebevidsthed. Så derfor kan det godt være ubehageligt. Jeg har som sagt også overvært, men jeg har også tit set nogle af de der, hvad hedder det, åndernes magt, blandt andet med Frank Munke og så videre, ikke? Han kendte jo også til Martinus, jeg tror også, han har lånt lidt derfra. Fordi det er jo sådan en klassiker, altså hvis nu man ligefrem arbejder med at hjælpe folk, som er blevet besatte. Det der åndernes magt handlede jo meget om klæbeånder, altså afdøde ånder, som knyttede sig til mennesker, og utrolig mange mennesker, som er i psykiatrien og i behandling osv. Problemet er faktisk, at der er klæbeånder på dem, altså de har det rigtig dårligt. Og Martinus siger også i et foredrag, ja,
ånderne, de kan ikke lide elektroshock. Ikke fordi jeg skal gå i reklame for elektroshock, men altså, Martinus mente i hvert fald, altså, nu får de de under bedøvelse og så videre, men altså, ånderne kan ikke lide det der, det er meget omdiskuteret med elektroshock, men lægevidenskaben kører i hvert fald indtil videre, og så lidt videre på den bane. Det kan så muligt, de kommer tilbage igen, men det er altså meget uheldigt at have sådan nogle klæbeånder, og nogle gange er der jo nogle healere. Og så er det jo også inden for den katolske kirke, kaldt dem jo eksorcister, ikke sandt, med nogle healere og så videre, som nogle gange kan gå ind i en proces og så befri dem. Og menneskene, de får det meget bedre lige så snart. De slipper af med sådan en klæbånd, og nogle gange er der altså nærmest direkte tale om en besættelse, og det er jo en meget ulykkelig situation. Der var der i åndernes magt en mand, som havde en vis tendens til at gå på værtshus og drikke rødvin. Men det blev altid meget ubehageligt, når han var fuld. Og det var så der i den der historie med glasbord, det var det mest berømte og det mest sete scene fra hele den serie med åndernes magt, der kørte på TV2. Og det var altså, at Frank Munkø begyndte så at tale til den ånd, som klæbede sig på ham, når han var fuld, ikke sandt? Og så sagde han til den ånd, nu skal du høre, du skal slet ikke være her på det fysiske plan. Det var så altså en afdød alkoholiker, som havde en fysisk vane. På det åndelige plan kan man også drikke alle de øl, man vil, men man skal ikke på toilettet, og man bliver ikke fuld. Og altså, man får ikke den samme rus, men man kan godt gøre det i tankerne, men det har ligesom ikke nogen virkning. Den der rus, man får i en fysisk krop, eller det sus, som en narkoman får, det kan man ikke rigtig få på det åndelige plan. Og er man så død som alkoholiker og narkoman, så savner man den der beruselse og det sus der. Og så søger man sig ind hos mennesker på det fysiske plan, som er narkomaner, som er berusede, og klæber sig altså på dem for at få den der oplevelse. Men så er det så, at eksorcister eller Frank Munkø, de taler simpelthen med ånderne. Og nogen kan se dem, og det kunne Frank Munkø så videre, men kan man ikke se dem, så kan man godt tale til dem alligevel. Altså ligesom, selvom jeg ikke er klærvoyant, jeg kan godt snakke med min mor, der er afdød, eller med min far, man kan godt snakke med dem alligevel. Og skulle man komme i sådan en situation, så kan man altså faktisk også godt, ja, man behøver måske ikke godt med munden, men med sine tanker, så kan man altså godt tale med den ånd, og simpelthen bare prøve på at forklare, hør nu her, kære ven, det er slet ikke meningen, du skal være her. Du ødelægger livet for vedkommende, og det får du selv dårlig karma af. Du skulle hellere se at komme videre, bede din skytsengel om hjælp, og der kommer nogle vidunderlige åndelige planer, og du får en vidunderlig sommerferie osv. Og Frank Munkø forklarer så den der ånd, at det var meget bedre at gå ind på de højere åndelige planer og få nogle åndelige oplevelser der. Og så sagde Frank Munkø, at han ville have et tegn på, at vedkommende ånd forsvandt. Og så bang, lød der et brag, så de der glasbord knækkede. Og det var så kraftig en glasplade, at man kunne stå på bordet, ikke? Men, og teknikerne, som var materialister, sådan, de gav et helt sæt i dem, og, fordi det gav et ordentligt brag, da ånden der gik over. Men ifølge Martinus, altså, så er det fuldt tænkeligt og fuldt muligt. Men altså, man kan gå i forbøn for materialistiske venner og bekendte, ikke sandt? Og man kan hjælpe dem ud af det, Martinus så kalder skærsilden efter katolsk model i gamle dage. Så samlede de jo penge ind, straks sjælen ud af skærsilden springer, når pengene i kisten klinger, så kunne de jo det der afladshandel. Hvis bare I betaler, så skal vi nok sørge for, at I ikke kommer i skærsilden. Men det, der sender ind i skærsilden, det er ikke andre magter og onde magter. Skærsilden er ens egne negative tanker. Og hvis man troede, at man var en synder og ville brænde i helvedes flammer, så kom man da også, fordi man forudbestemmer sig selv, man prædestinerer sig selv til den situation, hvis det er, altså man suggererer og tror, det bliver sådan, så bliver det altså også sådan. Men omvendt, hvis man virkelig tror, at man kommer til paradis op til Gud, og hvor Jesus sidder ved Guds trone, og der er engle med harpe og sang osv., så kan man også få lov til at opleve det. Men den første zone, det er sådan en paradiszone, som kan være farvet af de fysiske oplevelser. Det kan være en første sfære, som kan være meget ubehagelig, indtil man gør sig fri. Det er altså jordbundne lidelsesforestillinger, men så er der også jordbundne paradisforestillinger. Indianerne, de vil jo gerne ud til de evige jagtmarker, og dyrene vil have masser af mad. Altså, man får virkelig et paradisisk ophold, også selvom man er dyr og primitiv menneske. Men det er altid paradisforestillinger, som er knyttet til forholdene på det fysiske plan. Men efterhånden, så man får mere følelse, mere intelligens og en lille smule intuition, så kan man få direkte nye oplevelser inde på det åndelige plan. Og det er jo altså helt fantastisk. Og det er det, der er den skønne sommerferie. Det
lærer virkelig også at komme ud og rejse og komme på en ferie og komme ind på de højere åndelige verdener. Og den cyklus bliver afsluttet af, at man går ind i en slags hukommelsesfase, hvor man husker 2, 3, 4 liv tilbage. Og kan så ligesom se, at der er et mønster og en plan, og man kan se, hvad man, hvilke ønsker og længsler man har fået, og hvad det er, man gerne vil udvikle, og hvad det er, man skal ned og have gjort godt igen, og hvilke lidelser og hvilke medgange man skal have osv. Og så, når man har fået drøvtykket det, så har man virkelig mod på, og man er frisk og veludvilet til at gå videre. Under tiden så advarer Martinus meget imod mediumisme, fordi man ikke altid måske har kontrol over, hvad det er for åndelige kræfter, man kommer i kontakt med. Der findes fromme spiritistiske menigheder, som beder til Gud, og de har måske en, det hedder Markus eller Johannes, eller altså, de har skytsånger, Michael, og, altså, og åndelige beskytter og så videre, og de er også beskyttet langt hen ad vejen. Men altså, hvis bare man får slået hul igennem til det åndelige, specielt hvis det har været i kraft af droger, psykedeliske stoffer, altså narko og sådan noget, så er man jo sådan relativt ubeskyttet. Jeg har ikke set Martinus direkte skrive det, men efter alt, hvad jeg har hørt og set, så er jeg blevet rimelig overbevist om, at mange af de mennesker i dag, som er skizofrene, som er psykisk syge, som hører stemmer og der er slået hul i den åndelige verden, at det skyldes, at de har taget narkotiske stoffer i tidligere liv. Altså ved at tage narkotiske stoffer, så får man slået hul igennem til den åndelige verden. Så bliver man jo født og er et normalt barn osv., men så er allerede der i ungdommen eller teenageårene osv., så kan det nemt blive revet op i såret, og så kan det blive slået hul igen ind til den åndelige verden. Og det er altså virkelig meget plagsomt, at den åndelige verden der i den grad skal. Og de gør alle mulige tricks for at få kontrol over mennesker. Det kan være afdøde ånder, som siger noget til en. Altså vedkommende har måske noget automatisk skrift, pendulering eller hører stemmer, og vedkommende siger, når det er rigtigt, og det passer, og det stemmer, og det stemmer i flere led. Og så får vedkommende kontrol over dem, og kan så altså også begynde at misbruge dem. Martinus havde engang en kvinde, som var, der havde store problemer. Det startede med, at hun havde automatisk skrift og pendulerede. Og jeg ved heller ikke rigtigt, hvad det er. Der er også noget med nogle skolebørn, det der med ånden i flasken, og det er også sådan noget, nogle stavetavler og nummertavler, sådan hvordan man kan få ånder til at flytte på det og få en besked igennem. Og det er fuldt muligt, men det er et spørgsmål, hvad er det for nogle kræfter, man er, altså hvis det er skolebørn, der sidder og leger med, de aner ikke, hvad det er for nogle kræfter. Og som Martinus siger, jamen, hvis man kan lyve før man dør, så kan man også lyve efter man dør. Kan man bedrage før man dør, kan man også efter, og kan man prale og udnytte andre før man dør, kan man også efter man dør. Så derfor kan man godt. Den pågældende kvinde fik jo så meget tillid til den der afdøde ånd, fordi det stemte, og det var rigtigt og så videre. Men så på et tidspunkt, så bad den ånd hende om at tage tøjet af og lægge sig i sengen og kærtegne sig selv og onanere på sig selv og så videre. Og det var jo så fordi, at det på en eller anden måde også var en sexgalning. Den ånd havde altså en last. Hvis man har en last, en alkoholisk last, narkotisk eller en seksuel last eller så videre, som kun kan tilfredsstilles på det fysiske plan, kan det godt være sådan jordbundne ånder, som prøver sig ind hos folk, ikke sandt, med lidt snyd og lidt bedrag i starten. Jeg har en gang haft en underlig oplevelse. Jeg sad inde på Martinus Institut en søndag formiddag, det var lukket og slukket, altså jeg havde bare en nøgle, så kom der en og ringede på. Og så sagde jeg, at jeg goddag, og sådan, jeg kendte det. Ja, han skulle snakke med Ole Terkelsen. Nå for søren, ja, det var jo mig, jeg havde aldrig set ham før. Nå, men altså, han hørte jo så ånderne og snakkede med dem, og jeg prøvede jo så på at give ham de råd, Martinus havde, og hvis man er besat og har klæbeånder, de to bedste ting, man kan gøre, sådan, det er at bede til Gud om at blive fri for det. Og det andet er at sige, væk, væk. Man skal ikke snakke med dem, man skal ikke palavre med dem. Og så en tredje ting, det var måske, at så skal man ikke meditere og faste. Så skal man grave i haven og gå lange ture og spise sig godt midt. Altså, man skal blive meget mere jordbunden. Og jeg prøver på at forklare ham alt det, og jeg mødte ham måned med, så virker han lidt bedre eller sådan noget. Nå, men så var det det der med, hvad med de der ånder, siger du væk? Ja, det gjorde han jo i begyndelsen, men de bliver så kede af, at jeg ikke vil snakke med dem. Så tænkte jeg også, sikkert er et trick, de bruger der, ikke? Så han kunne ikke nænde at gøre dem kede af det, så derfor blev han ved med at snakke med dem, ikke? Og så kom han jo ikke helt ud af det, så der må man altså være lidt mere
konsekvent og bare sige væk og sørge for at blive jordbunden. Og så kunne Martinus også hjælpe den dame med sådanne råd. Hvis man er bange for det her med besættelser og det der, så gælder det om at tilgive alt. Altså at bede til Gud og tilgive mennesker. Det giver beskyttelse. Martinus har omtalt en situation, hvis der er to mennesker, de er fjender, uvenner på det fysiske plan. De bekriger hinanden, og så dør den ene. Jamen, så er striden jo ikke forbi. Ingen har tilgivet den anden. Og så begynder den fra det åndelige plan at plage den, der på det fysiske plan. Og det lyder jo uhyggeligt, hvis man skal plage sig nogen derovre på det åndelige plan. Men så siger Martinus, jamen så må man se at tilgive den anden. Ved at tilgive får man beskyttelse. Og man kan bede for den anden, at den anden må få hjælp. At den anden må bede om hjælp hos en skytsengel. At der må komme en skytsengel og hjælpe vedkommende. At der må komme en åndelig lås og hjælpe vedkommende ind i den åndelige verden. Så er man beskyttet. Og jeg læste en gang i en avis om en seriemorder. Det var ikke Jack the Ripper. Han er jo for længst færdig. Men det var sådan en nyere seriemorder. Han havde dræbt, jeg ved ikke, 12-15 prostituerede i England og i London-området. Han klagede over, at det spøgte i hans celle. Han blev altså plaget eller forstyrret af afdøde, af de afdøde, som han havde dræbt. Og jeg tænkte, det synes jeg var en god historie. Altså jeg købte den. Jeg købte den. Altså, de har været så vrede over, at han har dræbt dem, ikke sandt. Så de gjorde, hvad de kunne for at plage ham, ikke sandt. Så det var da i hvert fald sådan lidt usædvanligt, at en fængselsindsat, som måske er en almindelig materialist på det område i hvert fald, altså kunne klage over, at han blev plaget af ånder. Jeg skal måske ikke komme så meget ind på det, jeg har ikke ekspert på det, men man har jo haft mange her poltergeist-fænomener, at der er bankelyde og vinduer, der klapper, og der sker en masse ting. Og det var især i midten af 1800-tallet, da man begyndte at komme i gang med den parapsykologiske forskning. Og en senere forskning viste altså, at de der poltergeist-fænomener, altså de der drilleånder, de optrådte mest i familier med børn, som, hvor et barn var sådan, hvad skal man sige, en svag personlighed, altså sådan lidt psykisk skrøbelige børn eller så videre, at det på en eller anden måde kunne tiltrække ånderne, at der var ligesom nogle muligheder for at komme ind der. Og Martinus siger altså, det der beskytter en imod at blive besat af ånder, det er, at man er herre i eget hus. Og derfor skal man ligesom passe lidt på med, hvad man kaster sig ud i af meditationseksperimenter eller pendulerings eller eksperimenter med stoffer og droger og så videre, altså. Det gælder om at være herre i sit eget hus og en sund sjæl i en sund krop, så man skal være lidt forsigtig. Og som sagt, beskyttelsen er at rette sin bevidsthed mod Gud, og det er at tilgive andre mennesker. Så får man langt hen ad vejen stor beskyttelse. Jeg har så mange røverhistorier. En gang holdt jeg foredrag op i Sverige, og der var et meget psykisk og meget intuitiv kvinde, og de sad så og snakkede, så var der så en, han kunne med sådan nogle metalpinde, altså vi har sådan med pilekviste, på svensk hedder det slagrytor, jeg ved ikke rigtig, hvad det hedder på dansk, men det er altså sådan nogle vinkeljern der, eller vinkel. De slår lidt ud, og så skal man helst ikke sove ovenpå sådan en med jordstrålen. De kan hjælpe en med, hvor sengen skal stå, og det er altså, de slår ud. Og så fortalte hun, jamen jeg så godt dengang, at du undersøgte det der hus, men jeg så, mens du gjorde det, at der kom en afdød alkoholiker svævende ind i rummet. Han var blevet nysgerrig for at se, hvad det var, der foregik der. Havde du husket at bede til Gud, før du gjorde det der? Nej, det havde han slet ikke tænkt på. Det havde han slet ikke gjort. Nej, men sagde hun, det skal man altså gøre. Fordi altså lige så snart der foregår sådan nogle eksperimenter, for eksempel med det der, ikke sådan pendulering eller et eller andet, ikke? Så tiltrækker det altså jordbundne ånder. Fordi de er jo på, så at sige, næsten på lur efter at komme igennem. Og jeg kan også forstå på de der clairvoyance-forestillinger, at de afdøde står næsten i kø for at komme igennem, for at få lov til at give en besked til de afdøde. Så på en måde er det jo også meget betryggende. Og det er jo det, der altid gælder i Martinus kosmologi, det er, at man skal gå næste kærlighedens vej. Og altså være til gavn, glæde og velsignelse for alle levende væsener. Og tiden den løber jo hurtigt, så jeg vil jo så også lige gå lidt over til det her med Martinus har snakket meget om bønnen. Og bønnen er jo i højeste grad en kontakt med den åndelige verden. Og helt nede fra dyreriget hos primitive mennesker osv., så fungerer bønnen jo altså som et råb om hjælp
dyrs angstskrig er ifølge Martinus den første bøn. Og altså, det er jo klart, at man skriger og råber til himlen om at få hjælp. Og på lidt længere sigt, så beder man om at vinde over fjenden, eller vinde i fodbold, eller man beder om at vinde i lotto, eller altså på sine mest primitive stadier, så er bønnen faktisk en ønskeliste. Ligesom børn skriver en ønskeliste til deres fødselsdag og til juleaften, og så vil de altså gerne have alle de der ting, ikke? Og mange folk bliver morderligt skuffede og mister troen på bønnen, fordi deres bønner ikke bliver opfyldt. Det kan også være en mor, som har haft et barn, en pige, hun har en datter, der er været syg i 5, 10, 15 år, hun ikke blevet rask, og moren har bedt til Gud i 5, 10, 15 år om, at den pige skal blive rask, og der sker ikke noget. Så er det klart, så kan hun blive meget skuffet og så at sige, forbande Gud og så videre, fordi at det ikke gik i opfyldelse. Så man kan blive meget skuffet, men det er så fordi, man beder på den forkerte måde. Og det er jo netop altså, hvis man vil, at ens egen vilje skal gå igennem. Og det, der er mest bekvemt og mest behageligt for en, det er det, man beder om at få opfyldt. På lidt højere trin bliver man indstillet på at tage den skæbne, man skal tage. Men så beder man om at få kraft og styrke og energi til at tage sin skæbne. Og på lidt højere trin, så beder man faktisk om, at man må være et plus for helheden. Man må være et plus for andre. Man beder om, hvordan kan jeg være til gavn for min ægtefælle, mine børn? Hvordan kan jeg være til gavn for samfundet? Hvordan kan jeg være til gavn og glæde her og her? Og så, selvom det går lidt ud over min bekvemmelighed, man er indstillet på, at jeg vil have det bedst muligt at komme ud af det her. Og så selvom jeg skal arbejde hårdere, om det er ubekvemt og ubehageligt for mig, ikke sandt. Og der siger Martinus, jamen der er bønnen jo kommet op på et meget højere trin. Og man kan være i en svær situation, det er problematisk, og der er ingen gode løsninger. Så siger Martinus, det mest kærlige er at vælge det mindste onde. Så det kan godt være kærligt at vælge noget ondt, hvis det er det mindst onde af to alternativer. Man kan være i svære situationer. Jeg plejer at bruge det eksempel med, at der er en kone, hun forguder og elsker sin mand overalt, og så viser det sig, at han har været utro i 7 år, og nu vil han altså skille sig og leve sammen med elskerinden. Og så er det jo klart, så vil konen måske kæmpe med næb og klør for at holde manden tilbage og så videre, ikke? Men altså, hvis hun havde sådan det her syn på det, så kunne hun jo bede om, jeg ønsker, at min mand og den der elskerinde, at de må blive glade og lykkelige. Det gør ikke noget. Hvis en af os tre skal blive ulykkelig og ked af det, så beder jeg om, at det må være mig. Så beder jeg om, at de andre må blive lykkelige, ikke sandt? Eller hvis hun har sådan en bøn og en sådan indstilling, så siger Martinus, så er det ikke svært for en skytsengel at indpode den rigtige idé hos mennesker. Altså hvis man har en problemstilling, at man går ikke efter sin egen bekvemmelighed og hvad det er behageligt for mig, man går efter den bedst tænkelige løsning, også selvom jeg skal ofre noget, så er man faktisk på bølgelængde med den åndelige verden. Og jeg mener selv, at det er også en måde at udvikle sin intuition på. At rette sin bevidsthed mod guddommen og samtale med guddommen, det er noget, som udvikler intuitionen. Og hvis man er altså i den der sindstilstand, hvor man siger, jamen jeg ønsker det bedste måske, også selvom det er lidt ubehageligt for mig, så skal man bare lige slappe af og vente. Så kommer de rigtige idéer til en, så får man at vide, hvordan man skal handle. Og Martinus har jo skrevet en artikel, som hedder Getsemane have, hvor han så bruger den begivenhed med Jesus til at symbolisere. Det var ikke bare en historisk fortælling, det er noget meget alment. Og det er så der, hvor Jesus, det er optræk til, at han skal korsfæstes. Og det er jo meget ubehageligt for Jesus selv, og også med Martinus livssyn, så vil hvis Jesus blev slået ihjel, så lader Jesus sine organer og cellevæsener i stikken. Han lader et helt univers gå til døde. Og så er spørgsmålet jo for Jesus, hvad er det rigtige? Skal jeg beskytte min krop? Skal jeg beskytte mine organer og celler? Eller skal jeg lade mig torturere til døde? Hvad er den bedste løsning? Og så siger han, fader, lad denne kalk gå forbi mig. Og en kalk, det er jo sådan et meget fornemt drikkebæger. Og det er jo så Sokrates og andre, de skulle så tømme giftbægeret, ikke? Altså, når man beder om at lade kalken gå forbi, så beder man om at slippe for at tømme giftbægeret. Og det betyder altså, at man beder om, at problemet må gå forbi en. At man må slippe, at man må få den rare og den behagelige løsning. Men så sagde Jesus, men ske ikke min, men din vilje. Og så kom der
en lysets engel til, til Jesus og gav ham kraft og styrke. Og så siger Martinus, ja, Jesus kunne se den engel, men når vi beder om, Fader, skal ikke min, men din vilje, så kommer der også en skytsengel til os og går ind i vores bevidsthed. Og konen der, som jeg lige har givet et eksempel med, hun er måske dybt ulykkelig, men hvis hun beder den bøn, så går der en engel ind i hendes aura. Og hun vil opdage, at der er en lille dør, der begynder at åbne sig og stå på klem, og der er en lille dør, der står på klem der. Muligheden vil åbne sig, og der kommer helt nye muligheder. Og der er man i en situation, hvor man aldrig kan blive skuffet over en bøn. Man må gerne først lige præcisere, hvad man gerne vil. Men ske ikke min, men din vilje. Man giver sig hen til universet, man giver slip og er indstillet på den guddommelige løsning, på den universelle løsning. Men når man har den indstilling, ikke sandt, så får man altså meget lidt den rigtige idé. Det lyder måske også sådan, men jeg tænkte engang, skal jeg nu rejse til Litauen, eller skal jeg ikke? Og så bad jeg om, skal jeg tage til Litauen eller ikke? Og så den første tanke, man får efter man har bedt, det er næsten løsningen, ikke? Nu kan jeg ikke huske, hvad det blev til. Enten der tænker man, det er alt for besværligt, og det er alt for dyrt. Eller så tænker man, nej, det er da dejligt at opleve noget nyt. Eller sådan. Jeg tænker også, når jeg gik til eksamen, jeg går til eksamen i mange, mange år. Og så fik man en opgave, så skrev man svaret, men samme gik man videre. Nej, det var forkert, så frem med viskelæderet. Og så skrev man noget nyt. Og så frem med viskelæderet, så blev man ved. Og så når man kommer ud fra eksamenslokalet, så ser man, at man svarede forkert. Men det første, man skrev, det er jo rigtigt. Der tror jeg altså meget ofte, at man skal tage meget vare på det første indtryk, man får. Og jeg mener altså også tit, efter man har bedt og sådan noget, de første tanker, de første idéer, der kommer til en, de er altså tit ren intuition, at det er det, man skal tage vare på. Og Martinus mener så, at det allerhøjeste trin med bønnen, og det er faktisk måske lidt en overraskelse, det er faktisk bare den højeste form, eller den fuldkomne bøn, det er faktisk bare samtale med Gud. Det betyder, at Gud skal blive ens ven. Man skal blive ven med livet, man skal blive ven med Gud. Og ligesom man kan have en god ven, man har talt sammen i årevis, man kender hinanden ud, det er den mest fortrolige, man elsker at snakke sammen og diskutere. På samme måde kan man blive fortrolig med Gud. Selvom Gud er det evige, uendelige, alkærlige univers, så kan man også blive fortrolig med Gud. Men hvordan gør man det? Det kræver mange samtaler. Mange, mange, mange samtaler. Men til sidst kan man få sådan et forhold til Gud, at man føler sig bedre forstået af Gud, og man føler, at man taler mere intimt med Gud. Jeg har læst sådan nogle små bidder af H.C. Andersens dagbog, ikke? Og så takker han Gud så inderligt, for han fik lov til at møde det menneske, han fik lov til at opleve det og det. Og det var altså også virkelig for mig, når jeg studerer Martinus-teorien, et levende eksempel at læse H.C. Andersens dagbog. Han havde så inderligt gudfolk, og hver aften så førte han faktisk en samtale med Gud over det, der var sket i dagens løb, og man kunne forstå, hvor inderligt han takkede og så videre og samtalte med guddommen. Så det vil jeg så sige, jamen altså, kontakt mellem den fysiske og den åndelige verden. Altså, det har sin kulmination, når man kan se alt, der sårer godt. Der er noget, der er ubehageligt, men det er alligevel godt, og så er der det behagelige gode. Og man ligesom kan se, jamen, al min livsoplevelse, det er en samtale med guddommen. Jamen altså, så kan man ikke få nogen mere fuldkommen kontakt til den åndelige verden, når Gud er blevet ens ven, og man er blevet ven med livet. Tak.